Det er jo så min herlige rolle at få lov til at komme og fortælle jer, at vold er godt. Og det er selvfølgelig en lidt utaknemmelig chance. Men om ikke andet, så skal vi i hvert fald prøve at nå jorden rundt på de næste sådan, små 30 minutter. Sådan cirka. Det er slide 1, og så plejer der altid at være et billede nede i højre hjørne, fordi jeg arbejder ikke på Institut for Militærstudier, på Institut for Statskundskab, Center for Militærstudier. Og der har vi sådan et fint, en skabelon, ja, og der er altid et billede nede i hjørnet, og det har byttet ud, fordi der er sådan et grimt hus. Og der sidder Petræus, og han har en hovedrolle, ham kender I, så ham kommer vi tilbage til. Det store spørgsmål på de her 30 minutter, det er, hvad er krig i kontekst? Hvorfor skal vi være gode til det? Og kan vi det? Og svaret på det sidste spørgsmål, det er, nok ikke rigtigt, men vi skal nok prøve alligevel. En lille oversigt over mit argument. Det er en lille smule kompliceret, så hold endelig fast, og så kan vi altid tage opfølgende spørgsmål bagefter. Der er i hvert fald nok at angribe i min endeløse række af provokationer. De fleste argumenterne, som jeg har med i dag, er fra en DIS-rapport på 100 sider, som jeg skrev tilbage i 2005. Grunden til, at jeg har den med, det er, at jeg har ikke givet at skrive noget om det siden, dels fordi den var så utrolig lang, og der var ikke nogen, der læste den, men om på side 88, 89, 90 og 91, tror jeg det er, der står mine anbefalinger. Og der er ikke nogen af dem, der er blevet implementeret, men grundlæggende er der stadig det, man bør gøre i Danmark for at blive god til at lave samtænkning og altså krig i kontekst. Så i al ydmyghed, så er det stadigvæk den lektie, jeg vil servere. Jeg vil starte med at sige noget om, hvorfor man kan tale om krig i kontekst, om det er det, man med et lidt mere sådan politologisk ord vil kalde den globale administration af skrøbelige stater. Hvad skal vi gøre ved dem? Og det betyder samtidig, at der er noget, der handler om en konvergens mellem sikkerhedspolitik og udviklingspolitik, eller udviklingspolitik med sikkerhedspolitiske midler. Hensigten med udviklingspolitikken er at opbygge legitime, genkendelige vestlige stater i naturlig og direkte fuldendelse af kolonitiden. Det plejer vi ikke at indrømme, men det er i virkeligheden det, der foregår. Og en af tingene, som vi har gjort for at undgå at tale om kolonitiden, er, at vi normalt taler om udviklingspolitik uden at tale om vold, uden at tale om krig og uden at tale om brugen af militære virkemidler. Og vi taler også om udviklingspolitik uden at tale om sikkerhed. Og det er der de kæmpe store problemer for udviklingspolitikken. Og OECD har prøvet på at sådan, they've been grappling with it siden 2001-2002. Jeg kommer lidt tilbage til fredsbygningsparadigme. Men de har ikke rigtig fundet nogen tilfredsstillende løsning på det. Problemet er, at definitionen på, hvad udviklingshjælp er, det er noget, som Development Assistance Committee står for. Det er DAC. DAC-definitionen på udvikling, den udelukker eksplicit alt, der har med militær know-how, overførsel af den slags at gøre. Men som sagt, vold kan være godt, og det skal vi se. Punkt 2, det er sådan et lille slags idehistorisk vy over den store diskussion i verdenspolitikken, cirka siden 1992, omkring det der med krig i kontekst, hvordan vi har det med sikkerhed i udviklingspolitikken og den slags. Der er grundlæggende to paradigmer. Der er det civile FN-paradigme, som er fredsbygningsparadigmet, som arbejder sig baglæns ind mod konflikten, og så er der de militære organisationer herunder primært det amerikanske forsvar, som har arbejdet så langt frem foran konflikten og prøver så at møde hinanden, og det kan de ikke rigtigt. Og det er det grundlæggende argument i min gamle rapport. Den ligger jo stadig på TIS's hjemmeside, og man kan downloade den fuldstændig kvitterfrit. Så noget får I der for jeres skattepenge, ud over en gratis uddannelse. Endelig, så skal vi prøve at se på lidt mere praktisk, hvordan man så laver krig i kontekst. Fordi grundlæggende så er alle de operative, konceptuelle, praktiske og filosofiske dilemmaer, der ligger der, hænger alle sammen med, hvordan man bygger bro mellem de der to ting. Den militære organisation, som er god til at slå ting i stykker, og den civile organisation, som er enormt god til at lave søde ting, men der er ikke nogen af dem, der kan finde ud af at gøre det der mellem noget særligt godt. Mit argument er her, at vi grundlæggende siden 2003 har haft fuldstændig konceptuel klarhed over, hvad problemerne faktisk var, men der har ikke været politisk vilje, hverken inde i de militære organisationer eller de civile organisationer, til at adressere de udfordringer, som vi har givet os selv, stort set. Og det virker jo meget mærkeligt, at jeg kommer og har på den måde en lille smule trist besked til dem, der gerne vil lave muskuløs nation building, når vi nu står med den mest bragende succes for R2P-paradigmet, som vi har set, nemlig flyveforbudszonen og den sådan næsten fuldstændig vellykkede, sige farvel til Gaddafi i Libyen.
Og derfor vil jeg også runde af med at sige noget til sidst omkring grænser for social engineering, som det her grundlæggende er et udtryk for. Altså jeg vil gerne invitere indenfor til at tænke på krig som embedsmænd. Altså se på det som om I skal administrere et sygehus eller andre ting. I skal tage Max Weber-brillerne på grundlæggende. Det lyder kynisk, men sådan er virkeligheden jo også. Over til venstre, fordi det her det er så grundlæggende problemet. Over til venstre, der har vi et lig. Det er en irakisk soldat, der prøvede at kravle ud af kampvognen uden for, det er faktisk ned på grænsen til Kuwait i den første Golfkrig. Det nåede han ikke, så han brændte ihjel med armene hængende ud af kanontårnet. Så det er krig, det er forfærdeligt, det er ikke så godt. Herover hip hip hurra, Pers Krøyer, det er fred, det kender vi. Nedenunder de to billeder, der hører der nogle organisationer, der er nogle måder at tænke på. Der er for eksempel herover udviklingspolitikken, den er rar og fredelig. Så er der den del af udviklingspolitikken, som hedder humanitær indsats. Men den ligger inde i midten mellem de to billeder her, så den er ikke en rigtig del af det her. Og I skal altid tænke på humanitær indsats som et velment og nyttigt plaster, men det er kun et plaster. Det, der så også hører til over under Krøyer-billedet, når det handler om udenrigspolitikken, anvendt udenrigspolitik, det er selvfølgelig en organisation, og det er tilfælde Danida. Herover, jamen, der sidder så den militære organisation. Det kan være det danske forsvar, det kan være det amerikanske forsvar, det kan være alle mulige andre militære aktører. Ja, hvad er så problemet? Jo, problemet er, at igen, der er ikke nogen af de to typer af organisationer, som rigtig kan finde ud af, hvordan man går fra det ene til det andet. Og derfor hed min rapport også transition til statsbygning fra intervention. Altså, hvordan laver man den der overgang? Det blev alle meget opmærksomme på, transitionsordet, i 2008 i Afghanistan, fordi nu skulle vi pludselig finde en måde at komme ud. Men jeg havde desværre skrevet min rapport 3 år for tidligt, så den blev fuldstændig glemt, fordi indimellem kom den nye bibel, nemlig at alting skulle handle om coin. Og det kommer vi også tilbage til en lille smule. Ja, udfordringen er altså mellemstykket. Inde i den militære organisationslogik, jamen, der tænker man omkring krig som faser. Det amerikanske forsvars sådan grundlæggende konfliktdoktriner, jamen der har man sådan nogle, det man kan kalde de indledende knæbøjninger i en konflikt, fase 0 og fase 1 og fase 2, som grundlæggende går ud på sådan at sørge for, at man kan komme i gang med det vigtige, nemlig Major Combat Operations fase 3. Og så var der lige det der med postkonflikt i fase 4. Og fase 4 var det, som man af politiske årsager og på det politiske niveau ikke havde lavet ordentlig planlægning for i Irak. Nu vel, over i FN-festen herover med snaps, eller nok nogle tilfælde også uden snaps, der har man et andet begreb for det, der hedder det peacebuilding. Og peacebuilding-begrebet forsøger altså også at bygge bro hen over det hul, som er i vores evner til at lave global administration af de sikkerhedsmæssige problemer, der er i forbindelse med skrøbelige stater. Nu kan man sige, kan vi ikke bare lave en proces for det, og så igen med embedsmandshatten på, lave en proces for det og få det fikset? Jamen det kan vi ikke rigtigt af den her årsag. Det er god gamle Max. Pointen er jo, at både udviklingspolitiske og militære organisationer i sådan både bred og dyb forstand er jo nok formålsrationelle byråkratier. Det vil sige, at man kan sætte dem til at lave den opgave, de nogle gange skal lave. Det gælder både embedsmænd med uniform på, de har doktriner og regler for, hvordan de gør tingene. Det er rent formålsrationelt byråkrati, og det samme gælder udviklingsfolkene. Men samtidig er det også en type organisationer, som er drevet af meget, meget stærkt ethos om, hvad det i virkeligheden handler om, og hvad det er, man bør gøre. Og det vil sige, at udfordringerne, hvis vi lige tager sådan en management-konsulent-hat på, oven på embedsmandshatten, hvis man må have to på, så er det altså, at udfordringen er noget større end bare at tegne nye pile mellem nogle kasser på et organisationsdiagram. Der er nogle grundlæggende organisatoriske selvforståelser, som bliver udfordret af, at man skal lave noget andet end det, som er kerneopgaverne. Det vil sige, at det handler altså også om værdier. Meget hurtigt om, hvorfor det er, det vi gør, det er, eller hvor det er, vi gør det, vi gør, og hvorfor vi gør det. Hvorfor det handler om udviklingspolitik. Jo, se, det her det er sådan et gammelt indeks over den globaliserede verden. Jo mørkere landene er, jo højere grad af globalisering har de i forhold til en masse sociale, økonomiske og politiske parametre. Tænk ikke så meget over det. I skal bare lige sammenligne med det her kort, som er kortet over skrøbelige stater fra Foreign Policies Fail State Index. Nu er det nok lidt snyd, fordi nogle af indikatorerne er selvfølgelig de samme, ikke? Men altså, I kan godt se, at der er en tydelig sammenhæng mellem de der røde og de hvide her, ikke? Lav globalisering, høj grad af lorteland.
Så alle de røde steder, det er de steder, hvor landene ikke fungerer særlig godt, og hvor folk har med hops et kort og brutalt liv, og alle vi andre, vi kan sidde oppe i vores lysgrønne verden her og drikke snaps med krøjer. Pointen er jo selvfølgelig så, at under den kolde krig, så verden ikke sådan her ud. Der var verdenspolitikken, det som I lærer som IP, delt op i to ting, nemlig på den ene side herover, så har vi øst-vest forholdet. Det er kold krig, det handler om vold, det handler om brug af militær magt. Og så har vi herover nord-syd forholdet, og det er alt det søde og det rare, og det er udviklingspolitikken. Og de to havde ligesom delt verden op mellem sig, og de to forskellige logikker var ikke blandet sammen. Men det er de jo blevet nu, fordi enormt mange af de problemer, som er i forbindelse med udviklingspolitikken, de steder, hvor det man sagde i gamle dage, 3. verden, var, jamen det er grundlæggende stabilitetsmæssige problemer, altså det er dårlige stater, og hvis de bryder sammen, så opstår der sikkerhedsmæssige problemer, som man ikke kan reagere på med rent udviklingsmæssige midler. Alt det her skabte jo selvfølgelig allerede fra 1992 og frem i sådan, ikke hardcore sikkerhedspolitisk sammenhæng, en drift for en dagsorden for at lave, langsomt begynde at bruge de der sikkerhedspolitiske midler i en udviklingspolitisk sammenhæng. Tilbage til Petersberg-opgaverne i EU-sammenhæng fra starten af 90'erne, udvidede man langsomt dagsordenen fra at lave peacekeeping til at lave peacemaking. Og peacemaking er sådan et dejligt et af de der løgneord, fordi peacemaking handler selvfølgelig om at slå nogle folk ihjel, så de ikke laver ballade. Hvorimod peacekeeping, det er at komme ind, når der er ro, og der er lavet en fredsaftale, og så sørge for, at de ikke kommer op og slås igen. Det er to ret forskellige ting. Og det ledte så i løbet af 90'erne til det der begreb omkring humanitær intervention, som faktisk før, og det er her, hvor sikkerhedspolitikken kommer ind, før præsident Bush kom til, jamen så var der faktisk en meget, meget stærk dagsorden inden for FN, støttet af Kofi Annan, og som nåede sit højdepunkt med Brahimi-rapporten i 2000, som sagde, hør nu her, alle de der kriser, vi så i den røde ende af verden, alle de steder, hvor der er ballade, jævnfør Libyen i foråret, det kan vi ikke bare lade være. Vi er nødt til at gribe ind. Vi kan ikke lade dem slås, indtil der er så meget ro, at vi kan nøjes med at lave peacekeeping. Vi er nødt til at gribe ind tidligere i konfliktcyklusen. Men på den måde, så stillede man sig også i en meget vanskelig situation inden for FN-paradigmet, og Kofi Annan tog rigtig meget flak for at argumentere for, at suverænitet ikke altid er suverænitet. Så det var grundlaget for det, som nu er blevet til responsibility to protect. Altså, nogle gange så tæller suveræniteten ikke, hvis du er en for dårlig hersker, hvis din regering mishandler din befolkning, så har vi andre lov til, måske endda en forpligtelse, til at komme og hjælpe og sørge for, at du ikke længere skal bestemme over din stat. Pointen var selvfølgelig, at med Bushes intervention og alt spørgsmålet omkring den der, at nu laver vi krig, og så laver vi demokrati, og hele den naive del af det, og alle de ting, der gik fuldstændig galt, alle de dele af det var et ordentligt skud for boven af dem, der inden for FN-paradigmet arbejdede for den humanitære interventionsdagsorden. Og samtidig så var Irak-invasionen jo også eksemplet på, at den militære organisation som sådan i hvert fald ikke havde tænkt sig i udgangspunktet, før den blev tævet til det, det vil sige indtil den var ved at tabe, havde den ikke tænkt sig at begynde at lære at lave andet end at slå folk ihjel. Det vil sige, der var selvfølgelig folk, det er god gammeldags bureaucratic politics det her, der var selvfølgelig folk inde i den amerikanske hær, inde i US Marine Corps, af nogle af de dygtigste af generalerne. Min yndlings, nu har han brigadegeneral Asia McMaster, som også har en Ph.D. i international politik. Det er en dejlig kombination. Han var på det tidspunkt oberst, og var en af de få, der forsøgte at indføre counterinsurgency, altså at man skulle sørge for offentlig ro og orden, og man skulle sørge for essential services til befolkningen i det område, han nu var chef for, og ikke bare gå rundt og skyde. Så den der lidt mere intelligente form, det tog en 3-4-5 år for det amerikanske forsvar at faktisk lære, at det var det, man var nødt til at gøre. Til gengæld så har det amerikanske forsvar så lært det meget hurtigere og grundigere end nogle af de andre europæiske forsvar. En super tanker, men den kan faktisk vendes. Det der skete jo, var så, at den bureaukratiske kamp grundlæggende blev vundet af general Petraeus og John Nagel, som også var en af de der dygtige unge officerer med en Ph.D., som så godt nok ikke blev forfremmet, fordi det bliver man ikke, hvis man ikke er god til at, eller hvis man ikke altid foretrækker, kampvogne, så risikerer man i hæren, det gør man også i den danske, og ryge ud på et tidsspor. Og grundlæggende skete der jo så det, at The Search virkede i Irak og i Afghanistan. Not so much, men
I hvert fald var princippet om counterinsurgency det, som vi har forsøgt at få indført, siden Petraeus kom til i Irak i første omgang. Det betyder grundlæggende, at hele dagsordenen fra 90'erne røg ligesom ud på en stor omvej, som havde meget at gøre med, at den militære organisation også skulle have tid til at lære, hvad det her handlede om. Og så kunne man jo tro, at nu havde vi nogenlunde fået styr på den konceptuelle del af det, men der er faktisk nogle helt grundlæggende dilemmaer i, hvad det er, det her det handler om. Jeg tror, et godt eksempel på det her er en serbisk krigerhelgen. Fordi, igen, de civile og de militære aktører har meget svært ved at forlige deres professionelle selvforståelse med de der transitionsoperationer. Altså, hvem er det, der skal tage ansvaret for dem? Vi har nogenlunde lært, altså der er kommet nogle fine kasser med pile på, i hvordan setupet er over i Afghanistan, hvor der er jo helt ufattelig mange mennesker på den civile og militære side til at tage sig af det. Så vi har nogenlunde regnet ud, hvordan det skal skrues sammen. Men idealet om en krigerhelgen er et meget godt paradoksalt udtryk for, hvad det er for en selvforståelse, der skal til for at operere inde i det der midterfelt. Og det vil sige, at de opgaver, der ligger der, kontinuerligt vil blive nedvurderet af de folk, der arbejder for kerneopgaver inde i militæret, og de folk, der arbejder for kerneopgaver inde i den rene udviklingsdagsorden. Så lidt om, hvordan man så laver krig i kontekst. Det her er et af de forskellige tabeller, eller figurer, eller hvad man nu skal kalde det, inde i min rapport. Og det man kan se, det er sådan en idealiseret udtryk for, hvad det er, man ønsker at opnå med det, at der skal være militære, sikkerhedsmæssige midler inde i det, man kunne kalde en udviklingsproces. Hvis I har nede på bunden af, har I tid, der er så en tidsudvikling, og så heroppe, der er der det, man kunne kalde et tvangsbehov. Alle befolkninger har brug for en eller anden grad af tvang. Der er behov for et eller andet grad af politibetjente, af institutionaliserede systemer, retssystemer, andre ting, som laver direkte tvang, og andre systemer, som er normer og værdier, og som gør, at vi ikke går rundt og pander hinanden i hovedet. Men det tvangsbehov, hvis normerne, hvis de sociale kontrakter er ødelagt, så er det konkrete tvangsbehov større. Så derfor, hvis man herover til venstre har det militære kerneområde, som er den egentlige krig, det snakker vi ikke om i dag, så kommer der et tidspunkt, hvor man er færdig med det, man kalder de større kampoperationer. Man er altså færdig med de første 3 uger af konflikten i Irak, og så sker der noget. Så ryger vi over en anden logik. Og der er altså et behov, som forhåbentlig går ned over tid for, at der er nogen, der udøver en eller anden form for tvang eller skaber orden. Og det er sikkerhedsstyrker i bred forstand, og det er selvfølgelig derfor, at sikkerhedssektorreform er det nye store dyr i åbenbaringen, ligesom kapacitetsopbygningen er det inden for sikkerhedssektorområdet. Så alt det, der ligger under grænsen hernede, kan man sige, det er så det, jeg dengang kaldte efterkampbehov for militære instrumenter. Det kunne lige så godt være constabulary forces, altså sådan nogle militære politibetjente eller rigtige politibetjente. Som regel er det politibetjente, man har haft mest brug for, men de har altså været i ret short supply, skulle jeg helst sige. Lige efter det så ud som om, at Gaddafi var forsvundet fra Tripoli, blev der lækket en rapport fra DPKO i New York, som sagde, her er vores 30-siders bud på, hvad der skal ske, efter hvad vi burde gøre, hvis der bliver ballade i Libyen. Og nede på side 8 kunne man se, eller 7 eller et eller andet, man se, at de med deres Quick Reaction Force inden for politiet, i løbet af 3 uger kunne sende 8-10 betjente til Tripoli. Det er FN. Altså det er hvis Al-Thorni ringer til FN og siger, kan I ikke lige fikse det der? Og så kan I selvfølgelig godt trykke på knappen i FN, men så går der altså 6 måneder, før der står en brigade eller flere pakistanske eller bangladeshiske fyre med blå hjelme på, hvis det overhovedet ville kunne lade sig gøre. Så lige lidt reklame. Jeg sagde jo, at vold virkede. Virginia Page Fortner har skrevet en bog, der hedder Does Peacekeeping Work? Tilbage i 2008, og svaret er, ja, det gør det. Alle de røde pletter, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er faktisk alle pletterne heroppe. Der er en lille sort der. Det er situationer, hvor der har været peacekeeping, altså konfliktsituationer, hvor der har været peacekeeping. På den lodrette akse, der har I den forsinkelse, der er, før konflikten vender tilbage. Det gør de faktisk meget ofte, når der er borgerkrig og den slags ting. Og nogle af tilfældene er det jo selvfølgelig også bare siden, at man har interveneret, så derfor betyder det ikke nødvendigvis, at borgerkrigen er vendt tilbage. Men alle de røde, det er der, hvor man har lavet peacekeeping, og alle de sorte, det er nogle, hvor man ikke har. Så kan man ovenikøbet se hernede på den vandrette akse, at de går fra virkelig dårlige til ikke helt så dårlige konflikter. Så hvis der herovre til venstre er, okay, det er virkelig røv, så er det altså meget godt, at der har været nogle fredsbevarende militære styrker til at komme og sørge for, at her bliver ro. Nu har jeg kigget hun på ren peacekeeping,
Og nu snakker vi selvfølgelig også om at gå aktivt ind og prøve at stoppe nogle kampe. Men hvorfor er det så, at det der virker, det der brug af vold? Jo, det er den her follow-up fra en 2006-artikel fra International Security, The Perils of Profiling, som jeg også kan anbefale, som er et svar til Stedmans gamle artikel om spoileraktører. Og argumentet er her, at fordi Stedman har sådan et begreb om, at spoileraktører, dem skal man finde ud af, om de psykologisk er skruet sammen. Og så siger de her, glem det. Spoileraktører, de opfører sig lige præcis som de kan. Det vil sige, de opfører sig rationelt. Så hvis du ændrer ligningen for dem, således at de får nogle ordentlige slag over fingrene, hvis de begynder at opføre sig dårligt, så holder de op med at opføre sig dårligt. Igen her, en firefeltstabel, det skal man have, når man er politolog, det lærte jeg hurtigt. Jeg selv kan med, men dog Ph.D. i statskundskab, så nu laver jeg altid firefeltstabeller. Øverst heroppe, Domestic Opposition's Relative Power, altså spørgsmålet om, hvor meget intern ulighed der er i det politiske system. Over til venstre, Custodians of Peace, det er det mandat, vi kommer med, hvor mange vi er, og om vi har lov til at tæve nogen, hvis de ikke gør, hvad vi siger. Hvis de er stærke, jamen så får vi spoiler, som er low to medium, altså det er udtryk for det lokale forhold, og så hvor meget vi kommer ind med udefra. Og hernede, hvis vi kommer ind med et dårligt mandat, jamen så bliver spoilerne medium to high. Meget straightforward. Nå, vi fandt ud af, at det der R2P betyder sådan set, at vold er godt, eller kan være det, hvis det er anvendt på de rigtige måder, på det rigtige tidspunkt. Men det er ikke nemt. Det her er en af de forskellige tabeller i min 100-siders rapport. Jeg selv den ikke så godt, det ved jeg godt. Det lyder meget, meget kedeligt efterhånden. Men en af de forskellige tabeller, som viser nogle af problemerne med den her overgang mellem det ene og det andet, altså mellem det der rent kriselige, og så det der sted, hvor der gerne skulle være fred og ro. Her er det et spørgsmål om missionsoversigt, altså hvad det er for nogle typer af opgaver, man laver, når man har uniform på. Og vi kan se heroppe, at der er sådan en fin continuum, som går fra fredsbevarende opgaver til fredsskabende, og så var jeg lige præcis hurtigt nok til at opdage, at der var noget, der hed COIN på det tidspunkt, da de havde genopfundet det. Og så krig herover. Det vil sige, at vores styrkers status, jamen det skulle gerne være, at vi sådan er lidt uvildige, og herover er der en fjende, så det er sådan en all-out warfare. Så er der nogle typiske teknikker. Jo, vi skulle gerne fremme noget villighed, men herover skulle vi gerne gennemtvinge, og herover skulle vi bare gerne slå til. Og det vil også sige, at man kan skelne mellem ikke-kamp og klar til kamp, en lille smule kamp indimellem, eller rigtig kamp. Og igen, må man bruge magt? Ja, kun selvforsvar. Det er, hvis det er den her mandatramme, altså FN-pagtens kapitel 6, så er det selvforsvar. Men hvis det er det lidt mere robuste mandat, så behøver man ikke noget samtykke, eller det er i hvert fald usikkert. Og herover der ved man, at der er en fjende, som man skal ud og slå til. De her gråzoner, de her konceptuelle udfordringer, det er her, hvor jeg gerne vil vende tilbage til det politologiske. Det er meget vigtigt, hvad vi kalder tingene. Det er meget vigtigt med ord, og det er meget vigtigt med begreber. Og det her betød, at der var behov for nogle nye begreber for, hvad det var for en opgave, vi skulle lave. I rapporten faldt jeg på det håbløst usexede fredsbygning 2 oven i fredsbygning 1 til FN, og fase 4A og B, som var variationen mellem den der fase 4, som militæret ikke kunne finde ud af. Jeg skulle måske arbejde lidt på det der marketing. Men grundlæggende er der altså et problem med at vide, hvad det er, vi skal kalde tingene, og der er et problem med at få organisationerne til at passe ind i hullet mellem de to dele. Tingene blev så ikke bedre af, at vi havde i lang tid en idé om, op gennem de sidste 10 år, at i virkeligheden så var det noget med, at militæret skulle komme ind, og så slå de noget stykker. Og så kom vores egne civile, som vi ligesom håbede på, at vi kunne ringe til de berømte 8 politibetjente i New York, så ville de komme ind og tage over. Og så helt til sidst, så ville de der indigenous organizations, altså de lokale, komme og tage over. Men allerede i 2003 beskrev 2 fyre, der hedder Conrad Crane og Terrell, at den idé er grundlæggende håbløs. Fordi i virkeligheden, så ender det med at være militæret, der sidder med hele ansvaret, så militæret kan lige så godt lære, i hvert fald at lave nogle af de der små dele. Og så er det vigtigste crunch time punkt i sådan en indsats, jamen det er, når vi kan lave et handover til de lokale organisationer. Det vil sige, de sagde allerede i 2003, at vi skal altså træne de der lokale folk, hvis vi er væk herfra. De prøvede også at beskrive lidt mere detaljeret, hvordan man laver sådan en sætter, igen de her berømte faser, jeg talte om, de indledende knæbøjninger, major combat operations eller decisive operations, og så alt det der fase 4 noget, hvordan man kunne sætte det ind i en samlet, kontinuerlig sammenhæng, hvor de civile parter så skulle byde ind.
Problemet var jo lidt, at de civile parter skulle altså byde ind på i hvert fald på at build institutions og deltage i at skabe sådan en handover redeploy situation. Altså vi stadig får behov for en stor del af civile enheder. Men det her, det var sådan en konventionel måde i 2003 at forstå konflikterne på. Og den der faseopdeling med først det ene og så det andet og sådan noget, den modsvarede ikke rigtig virkeligheden. Og det var derfor, at Petraeus var med til at udvikle, eller genopfinde, sammen med John Nagel, COIN, eller Counterinsurgency missionstypen, som var en, som det amerikanske militær havde arbejdet med i Vietnam, og derefter gjort alt, hvad de kunne for at glemme, efter man havde trukket sig ud af Vietnam i midten af 70'erne. Citatet over til venstre er fra COIN-manualen og lyder: COIN operations can be characterized as armed social work. It includes attempts to redress basic social and political problems while being shot at. Så det lyder jo grundlæggende som noget, som I laver til hverdag på statskundskab, bare mens man bliver skudt på. Og det er den konceptuelle løsning, som Petraeus lagde op til. Jeg kan sige, at det her det er det helt afgørende slide for, hvordan man visualiserer, at man laver en forandring. Til venstre har vi starting conditions, der er måske 1%, der støtter terroristerne, en stor del, der er neutrale, og nogen, der støtter den regering, som det hele handler om. Det handler om befolkningens velvilje over for projektet, ikke om modstanderens kampvilje. Og så gør man en masse ting, og så ender man med, at der er mest støtte til regeringen. Og alle de ting indbefatter combat operations, træne og anvende de lokale sikkerhedsstyrker, og så alle de normale regeringsting, altså alle de ting, som militæret ikke er sat til at tage sig af, men som vi jo ikke har nogen civile, der kan, eller i hvert fald ikke vil udføre under de der krigslignende forhold. Det her slide minder så i øvrigt også slående om den måde, man normalt tænker lines of operation på i en militær operation. Og jeg er ikke helt overbevist om, at det er den samme måde, man kan lave en feltplan på, når man skal slå noget i stykker, som når man skal skabe det der velvilje. Det her det er det berømte spaghetti-slide, som Petraeus fik lavet af et konsulentbureau. Se, der står PR Consulting nede i hjørnet, som viser hele det afghanske system. Og herover har vi popular support, population conditions and belief, Afghan National Security Forces tactical, coalition capacity and priorities, tribal governance, infrastructure services, economy, outside support to insurgent factions, og det hele er forbundet i en totalt kompleks måde. Og jeg tænker, stakkels Petraeus. Hvordan skal han dog, når han er uddannet til, selvom han er ekspert i counterinsurgency, og stadig uddannet som armyman til at slå ting i stykker, hvordan påvirker man et system på den der måde? Altså, hvordan bliver man til den der, den der bevæbnede helgen, som kan både det ene og det andet? Den der grundlæggende udfordring, der også ligger herinde, er for eksempel, at Petraeus siger i manualen, jamen, unity of effort er utrolig vigtigt. På tværs af med og uden uniform, civil og militær. Det hele skal koordineres. Men omvendt, hvordan koordinerer man en indsats i forhold til noget, der er så komplekst som det der? I noget, som ikke er lineært, men som er systemisk. Det er ikke særlig nemt, skulle jeg helt sige. Så derfor, for at slutte af, i virkeligheden så tror jeg, at spørgsmålet om krig i kontekst handler om, at der er grænser for social engineering. Det handler ikke kun om, at det militære instrument har nogle begrænsninger. Det har det helt klart. Men det handler også om vores evner til at forbinde de forskellige... det nemmeste er i virkeligheden at forbinde de forskellige byggeklodser, vi har på den civile og den militære side. Det tager helt vildt lang tid at lave de ting om, som vi ønsker os at lave om. Og det er der, jeg vendte tilbage til koloniprocessen, som jeg startede med, nemlig at vi er i gang med at bygge nogle stater. Nu har vi så også slået nogle af dem i stykker, men vi er i gang med at bygge stater sydpå, som vi håber kan blive til nogle genkendelige stater, og hvor der indimellem er behov for at bruge sikkerhedsmidler. Så derfor skal man måske i virkeligheden tale om betingelserne for, hvordan man laver statsopbygning, inklusive brug af militærmagt indimellem, og prøve at forstå det i en politologisk sammenhæng, før vi kan gå ud og tale normativt om, hvad man så bør gøre. Tak for jeres tid. Jamen, også til jer, tak for invitationen, fordi er sådan en, der beskæftiger sig til daglig med slå ihjel virksomhed, hvis jeg skal bruge Henriks og ødelægge ting, kan komme her i dag og give jer lidt, skal vi sige, lidt mere praktisk anskuelse. Fordi jeg vil godt have tingene ned i øl og pølser. Jeg er jo en
soldat med en simpelt mindset. Og derfor så vil jeg fortælle jer lidt om, hvad er det egentlig, som ligger bag det setup, vi laver, når vi går ind i Libyen eller går ind i Afghanistan. Og som I kan se på min uniform, så kommer jeg fra flyvevåbnet. Og derfor vil det her selvfølgelig være meget ladet i forhold til udnyttelsen af den tredje dimension. Men man kan faktisk drage nogle paralleller til de to øvrige værn, henholdsvis på landjorden og på søen. Så I skal ikke opfatte det som en udelukkende en reklame for, hvad flyvevåbnet kan og ikke kan, selvom det sikkert kommer til at se sådan ud. Så det jeg vil prøve at komme igennem, det er sådan ligesom lidt, hvad ligger der egentlig af arbejde bag en eventuel intervention et eller andet sted. Fordi at det ser jo så simpelt ud. Regeringen beslutter, eller Folketinget beslutter 2 dage efter, så er vi indsat ned over Libyen, hvor er det nemt. Og så kaster vi nogle bomber, og så forsvinder Gaddafi, og så er problemet løst. Altså, kan det være nemmere? Men der er faktisk en hel del, der ligger bagved, som går langt ud over det, som man egentlig bare læser om i medierne. Og jeg vil komme lidt ind på lidt omkring strategi, politiske beslutninger, og så ikke mindst den folkeretslige baggrund for det, vi i realiteten går og gør. Og så er der selvfølgelig nogle militære muligheder for at gennemføre, i hvert fald slå i stykker delen af den her nationsbygning, som Henrik var lidt inde på. Og jeg vil selvfølgelig tage udgangspunkt i det, der er foregået her for nylig omkring Libyen, fordi det ligger sådan lige til højre benet. Man kan sige, at flyvevåbnet, ligesom de 2 øvrige værn, er et politisk instrument, og man kan sige, at de 3 værn er et udtryk for det statslige voldsmonopol, som stater kan vælge at bringe i anvendelse, hvis de synes, at det nu er nødvendigt for at få løst et eller andet problem eller en eller anden problemstilling. Vi leverer det, der hedder air power, og det er sådan et udtryk, som jeg vil komme til at høre meget. Jeg har prøvet at finde et dansk udtryk. Nogen kalder det luftmagt. Så kommer jeg til at tænke på kompressorer og boremaskiner og sådan noget. Det er jo luftmagt. Men der er faktisk ikke rigtig noget, der sådan faktisk dækker det her ord air power. For det er jo simpelthen udnyttelsen af den tredje dimension i alle aspekter, lige fra transport til at lave humanitær indsats til at i realiteten at slå ting i stykker ved hjælp af bomber eller kanoner eller andet godt. Så jeg har valgt i den her sammenhæng at blive holdt fast i ordet air power eller i udtrykket air power, og så kan vi jo altid diskutere, hvad det så dækker. Faktum er jo, at der er ikke noget, der er så fleksibelt som fly. De kan bevæge sig overalt, og med en god gammel floskel, vi skal huske, at jorden er dækket af 70% vand, 30% land, men det hele er sådan set dækket af luft. Så hvis man vil noget på landjorden eller på søen, jamen så er man nødt til hele tiden at tage den tredje dimension med i sine overvejelser, og så kommer airpower jo selvfølgelig ind. Airpower løser ikke nogen problemer. Det kan jeg lige skal sige, som det er. Efter første Golfkrig, så var der den her meget generelle opfattelse, at airpower, bare vi har masser af kampfly, så løser vi alle verdens problemer. Sult, hungersnød, død og hvalernes bevarelse, det kan alt sammen løses med kampfly. Jeg må bare sige, at det er ikke rigtigt. Men airpower er som oftest nøglen til, om et eller andet bliver en succes eller en fiasko. Nøglen til landoperationerne eller de sømilitære operationer ligger som oftest i udnyttelsen af den tredje dimension. Og vi flytter ikke ret meget ned på jorden. Vi flytter det rent fysisk et kort øjeblik, og så er det ødelagt. Men vi løser jo dybest set ikke problemerne ved at flyve rundt i luften. Der kan man altså ikke løse så forfærdeligt mange problemer. Men lige snart vi går i gang, så er der jo det, som man populært sagt kalder strategi. Alle siger, vi vil ikke i krig, fordi vi har ingen strategi. Og når man hører nogle steder i medierne, så efterlyser man en strategi for det og en strategi for det. Fordi hvad er det, vi vil opnå med den militære operation, vi sætter i gang? Hvad er det? The ends, om I vil. Hvordan gør vi det? Og med hvilke midler? Jeg tror ikke, når jeg sådan kigger tilbage i historien, jeg nogensinde har oplevet eller har læst om en krig,
hvor der lå en fast strategi på forhånd, da man startede den. Det gjorde der ikke i Libyen. Det gjorde der ikke i Irak. Man havde en fornemmelse af, hvad man ville opnå. Og hvis vi kigger helt tilbage til 2. verdenskrig, så er det jo faktisk ret betegnende, at den reelle strategi først var færdig i 1943, hvor vi var stort set midt i krig. Nationerne bevæger sig ind i krigen, uden egentlig helt at have styr på, hvad det er, de vil med krig. Og det er selvfølgelig lidt træls for os, der skal udføre det i praksis. Så derfor så går vi jo så ind selv og laver en strategi, som knytter sig op til de militære operationer og siger, jamen, hvad er det, vi vil med de militære operationer? Og der er en hel masse, der ligger bag det her. Der er nogle nationale interesser, der skal dækkes. Der kan være økonomi i det. Hvor meget vil vi ofre på det her? Det hører man som oftest først bagefter, vil jeg så gerne sige. Der kan være politiske forhold. Hvad har vi egentlig af militære muligheder og kapaciteter til at indsætte i den pågældende operation? Og sidst men ikke mindst, hvor risikovillig er man? Den gamle Paul-doktrin, som stammer tilbage faktisk fra første Golfkrig og siger, at vi vil krigen. Vi vil bare ikke have nogen tab, har jo vist sig ikke at holde stik. Selvfølgelig vil vi minimere tabene så meget som muligt, men faktum er, at der er tab i krig, enten på den ene side, eller på den anden side, eller på begge sider. Og det er jo ligesom en ting, vi ikke kommer udenom. Der er også en tidsfaktor i det her. Hvis vi kigger tilbage på vores Libyen-operation, så skulle det gå stærkt. Det skulle gå stærkt, fordi hvor ellers var Benghazi blevet forvandlet til et slagtehus. Og det gik stærkt, og Benghazi blev ikke forvandlet til et slagtehus. Man kan sige, at det er ligesom førstehjælp, stands ulykken. Og det var faktisk det, der skete i Libyen. Og så går vi over til almindelig førstehjælp, det vil sige sprede lidt flere bomber rundt omkring i Krone, for at give den førstehjælp, der skal til, for at Gaddafi efterfølgende ikke er i stand til at begå flere overgreb på sin egen befolkning. Men der er også en regional kontekst i det her, for det er, hvor er det, vi slås? Henrik nævnte Vietnamkrigen som et eksempel på, at det her, det var måske ikke helt så nemt, som det så ud til på overfladen. Og det var det heller ikke fra et militært synspunkt. Uden et kæmpe land, hvor man ikke kan se, hvad der foregår, det er relativt træls, for at bruge et godt jysk udtryk. Og så har vi jo endelig, og det skal vi ikke glemme, en hel masse kolonihistorisk fortid, som knytter sig op på de forskellige regioner, hvor nogle nationer vil involvere sig, og andre regioner, hvor nationer ikke vil involvere sig, fordi at de har en eller anden fortid som kolonimagt, og dermed så bliver det politisk betændt. Og det ser vi jo tit nede i specielt det afrikanske område. Hvis vi lige prøver at kigge lidt på, igen med udgangspunkt i Libyen, hvad er det for et mandat? Hvordan kommer vi fra den her overordnede strategi, som ikke er der, til noget, som kan udføres i praksis? Det folkeretslige grundlag, det er faktisk den juridiske ramme for, hvad vi kan. Og når vi får et mandat, for eksempel fra FN's Sikkerhedsråd, så kan indeholde flere elementer, der siger, det her kan I, og det her kan I ikke. Og det definerer altså i realiteten langt hen ad vejen de militære muligheder for, hvordan vi kan gå ind i en konflikt eller i en operation. Man kan sige, i forhold til Libyen, og den resolution 1973, som definerede oprettelsen af no-fly-zonen og beskyttelse af civilbefolkningen, så kan man nok med en vis ret sige, at den var room for interpretation. Den var meget åben i mandatet. Den siger dybest set, at med alle til rådighed værende midler, skal vi forsøge at beskytte civilbefolkningen i Libyen. Men der kan jo også være nogle nationale forbehold, der gør, at man ikke udnytter mandatet fuldt ud. Der kan være nogle nationale forbehold for, hvor man vil ind, hvad man vil lave. For eksempel igen i Libyen, det er jo ikke alle nationer, der deltager i de offensive angreb i Libyen, men som ligger og cykler rundt og håndhæver no-fly-zonen, hvilket er relativt enkelt lige nu. Vi har også nogle forbehold til rammen, vi bliver indsat i. Danmark har et forbehold for militært samarbejde i EU. Så hvis det nu havde været en EU-operation, så havde vi kunne sidde hjemme og drikke brændevin, jævnføre billedet
til højre, og så lade de andre om at ordne tingene ned i Libyen. Men faktum var, at det var NATO, eller i realiteten en koalition af The Willing Nations, som startede Libyen-operationen op, hvor vi gik med fra dag 1. Det er jo sådan, at NATO faktisk kan iværksætte disse operationer selv. Som Henrik også var inde på, så ligger der et commitment to protect i FN's Sikkerhedsråd, så vi har faktisk en forpligtelse til at gribe ind ved humanitære katastrofer eller forestående, og det kan NATO af sig selv. Problemet er, det er 28 nationer, der skal blive enige. Det er faktisk endnu sværere end at få en beslutning igennem FN's Sikkerhedsråd. Det hele udmønter sig så i et nationalt grundlag, nemlig en folketingsbeslutning. Det er heldigvis sådan i Danmark, at for at vi går i krig, for det er faktisk det, vi gør, så skal der foreligge en folketingsbeslutning. Og den folketingsbeslutning med Libyen-operationen i mente var støttet op om alle partier i Folketinget, hvilket jeg tror faktisk er historisk aldrig nogensinde set før. Og det var formentlig nok, fordi formålet med operationen var, at vi skulle beskytte civilbefolkningen. Og det betyder i realiteten, at vi med folketingsbeslutningen får lagt ud til os de højre- og venstrebegrænsninger, der er i, hvad vi kan. Det fastsættes i folketingsbeslutningen. Om vi så gør det i en coalition of the willing nations, eller om vi gør det i rammerne af NATO, betyder i realiteten ikke så meget i forhold til selve folketingsbeslutningen, for den definerer, hvem er det, vi kommer afsted sammen med, og hvad er det, vi må gøre. Og når folketingsbeslutningen ligger, jamen så er det, vi så går i gang med at lave alt det her, alle de her tanker og retninger om til øl og pølser. Øl og pølser, som mine soldater, mine piloter kan forstå, så skal det være simpelt. Det skal være noget, som er håndterbart i praksis. Også selvom du står et eller andet sted, hvor det er rigtig, rigtig grimt at være, og der bliver skudt på dig, så skal du faktisk kunne omsætte det her i praksis, selvom du er en lille soldat i grøn uniform og har Dannebrogsflag på skulderen. Det første, der sker, det er, at man får lavet det, der hedder et magtanvendelsesdirektiv, eller et direktiv for selve operationen. Og det foregår op i Forsvarskommandoen, hvor man simpelthen får samlet alt det her sammen, og får lagt, skal vi sige, de øverste begrænsninger ind. Der kan alle de her nationale forbehold, det kan være caveats, og det er jo alt lige fra, vi vil kun være i det her geografiske område, til at vi vil ikke kaste bomber, eller vi vil ikke lave offensive operationer. Alle de her forskellige forbehold, der nu kan være i forhold til en operation, bliver lagt ind i det her magtanvendelsesdirektiv, sådan så når det bliver sendt ud til mig, eller til mine kollegaer i hæren eller søværnet, så ved de helt nøjagtigt, her er højre begrænsning og venstre begrænsning for, hvad vi kan. Det bygger selvfølgelig helt tilbage fra mandatet fra Sikkerhedsrådet via folketingsbeslutningen, og så ned til magtanvendelsesdirektivet. På baggrund af det her laver jeg så en operationsordre. Og nu er det røde pølser eller er det grillpølser, vi er nede i. Operationsordren giver helt eksakt til mine enheder, hvad er det, I skal. I skal spise pølser og brød, og der skal være både ketchup og sennep, og det skal jo være ristede pølser. Og det er vi simpelthen nødt til, for når krigen den pågår, så skal det være simpelt. Når vi bliver indsat, så sker det sjældent i en ren dansk ramme. Normalt så bliver vi sat ind i en NATO-ramme eller i en koalitionsramme. Og det er jo sådan, at de nationer, der indgår enten i NATO-rammen eller koalitionsrammen, de på forhånd sætter sig ned og siger, okay, vi har også nogle begrænsninger. Og så laver man det, der hedder Rules of Engagement. Rules of Engagement er i realiteten retningslinjerne for, hvordan man må anvende den militære magt, som vi bringer med derud. Og der er det sådan i NATO, og der har man sådan et sæt lavet på forhånd, hvor man så siger, jamen her har vi et helt katalog af Rules of Engagement, lige fra at du må skyde på mistanke, til at du skal være helt sikker på, at han er ved at slå dig ihjel, før du må skyde på ham. Altså rent selvforsvar. Og der har man sådan en hel række, der eskalerer op og ned igennem
anvendelsen af magtmidlerne. Og det man så gør i forhold til den enkelte operation, det er, at vi siger, jamen vi nationer, der indgår i det her, vi autoriserer nu de her rules of engagement til brug i den her operation. Og så er der nogle nationer, der siger, jamen 4.21, den vil vi ikke, og 4.22 vil vi slet ikke. Fint nok, så ved vi det i planlægning, og så kan man indsætte nationernes styrker sådan, at det passer med deres forbehold. Sådan et rules of engagement er ikke nogen lov, men det er faktisk et regelsæt, som bunder i folkeretten, det bunder i nationernes villighed til at udøve den magt, som er nødvendig i den pågældende situation, og derfor er de utrolig vigtige, og de er heldigvis også dejligt simple. I forhold til at bruge fly i sådan nogle operationer, så er det jo sådan, at flybomber har en tendens til at lave nogle store huller og have en meget, meget stor effekt der, hvor de lander. Og derfor så er der nogle særlige hensyn, som vi tager, når vi bruger kampfly i offensive operationer. Og for at sikre os, at alting er, som det skal være i forhold til den operation, vi skal lave, så har vi det, der hedder en MTAA, Military Target Authorization Authority, som dybest set er en mand, der sidder med et grønt kort og et rødt kort. En erfaren, højtstående officer, bistået af en juridisk rådgiver, som hver eneste gang, der kommer en mål op, siger, passer det med rules of engagement? Passer det med det mandat, jeg har fået fra Folketinget? Passer det med folkeretten? Hvis alt er opfyldt, grønt kort, vi flyver i morgen, bum, væk. Hvis det ikke passer, så hæver han det røde kort og siger, det vil vi ikke. Lad mig give jer et eksempel. På et tidspunkt kommer der et forslag op om at ødelægge nogle kaserner i udkanten af Tripoli. Og da man lige før havde udsendt et ultimatum til Gaddafi, der sagde, træk dine styrker hjem og put dem ind på kasernerne, så synes vi faktisk, det var en rigtig, rigtig dårlig idé at ødelægge de kaserner, de skulle trækkes tilbage til. Så der tog vi så det røde kort og sige, det holder ikke. Det holder ikke med lines of operation, det holder ikke med formålet med det, vi er der for, så det vil vi ikke. Det var der så heldigvis heller ikke nogen andre, der ville, så det lykkedes sådan set meget godt. Men det viser bare, at i krigens friktion, så er den mand, der sidder med det røde og det grønne kort, faktisk garantien for, at alting det kører, som det skal. Og specielt når man har et mandat, der hedder at beskytte civilbefolkningen, så er det sådan, at vi skal jo undgå at slå de civile ihjel, som vi er sat til at beskytte. Og det er jo faktisk sådan, at der er nogle love, der regulerer, hvad man kan og hvad man ikke kan, nemlig Genève-konventionerne. Og hvis vi kigger på Sikkerhedsrådsresolution 1973, så var et af formålet, det er snowflake-zonen, men det var jo at beskytte civilbefolkningen. Og som jeg siger, så nytter det jo ikke noget, at vi bomber til højre og venstre i Tripoli og slår dem, vi skal beskytte ihjel. Så derfor bliver der lagt nogle ganske kraftige begrænsninger ind på, hvilke våben bruger vi, hvordan bruger vi dem, og hvad er risikoen for de civile, der befinder sig i området omkring. Og der er det i den sidste ende piloten, der sidder oppe i flyet, før han kaster bomben, der afgør den trafik, der kører ude på vejen ved siden af mit mål, at den nu er en sådan karakter, så jeg ikke vil smide bomben før om 20 minutter, når trafikken den er død ud, eller der bliver et ophold. Og det, der hedder collateral damage, det vil sige, at det går ud over ting, som egentlig ikke var påtænkt, at vi skulle slå i stykker, er en utrolig vigtig del af hele den vurdering, der foregår før, at man i realiteten udløser et våben på noget som helst. Og så er der jo den her politiske realitet kontra den militære realitet, at det er jo samtidig, at man måske rent politisk har en idé om, at disse kirurgiske luftangreb, at de kan, som sagt, pinpointe en tallerken spaghetti inde i et hus, og ødelægge kun den, men ikke huset. Jeg må bare konstatere, at det kan ikke lade sig gøre i praksis. Vi rammer der, hvor vi skal, og inden for halve meter. Men når man smider 500 pund sprængstof, så siger det altså bum. Og så bliver tingene ødelagt. Og derfor så er der samtidig den her diskrepans mellem, hvad politikere forestiller sig, at de har sat i værk, og det vi er i stand til at levere og realiteten ud på slagmarken. Vi er tilbage til risikovilligheden. Er vi villige til at tage tabene, både på den ene og på den anden side? Er vi villige til at tage den risiko, der ligger i at kaste så kraftige våben, som en bombe nu engang er?
Sun Tzu har sagt det der, og det er fuldstændig rigtigt. Og vi må bare konstatere, at samtidig så er det en lille smule svært at finde den overordnede strategi. Omvendt, så må vi også sige, at så længe vi har strategien kørende alene på de militære områder, så har vi i hvert fald en lille chance for, at den del af det, jævnfør Henriks indlæg, kommer til at køre meget godt. Slå ihjel-processen, det er vi ret gode til. Genopbygningsprocessen, der er jeg faktisk for en gang skyld enig med Henrik i, at det er måske ikke det, at vi har vores spidskompetence. Men det er også svært at få civile medarbejdere ud, når der bliver skudt på det. Så må vi jo gøre det. Det er vi jo ligesom opdraget til at vende os til. Hvad er det så, vi går efter? Det her, det er John Wardens 5 ringe, som blev udviklet efter Golfkrigen i 91. Og der er i realiteten flere steder, man kan sætte ind. Og som I kan se deroppe, selve viljen, regimets vilje til at udføre overgreb på befolkningen eller gennemføre en militær operation, den ligger inde i midten. Og så ligger ringene ellers udenom, og så helt ude i den yderste ring, der ligger så hans evne til at gøre det. Og det, man har valgt i realiteten i forbindelse med Libyenkrigen, er, at man faktisk går efter evnen og til dels viljen. Men dette åbner jo ikke op for, at vi kunne gå ind og gå målrettet efter Gaddafi og fjerne ham. Det er der ikke noget mandat til. Men vi kan fjerne hans evne til at begå overgreb på sin egen befolkning. Og det kan man jo så i realiteten gøre indirekte mod viljen, fordi hvis han ikke har evnen, så er det også samtidig, at viljen den knækker lidt. Men hvis vi prøver at kigge på viljen, jamen så kan vi jo, som jeg siger, gå direkte efter ledelsen, Gaddafi i det her tilfælde, og lukke dem ned. Det er sådan et pænt ord for at slå dem ihjel. Og så er det ligesom klaret. Men man kan også gøre det indirekte ved at bruge den fulde palet, indefryse midler osv., militære, civile, diplomatiske midler, prøve at påvirke hans vilje til at gøre det. Og når man samtidig dermed fratager ham hans midler til at gøre det med, så kan det jo godt være, at det på et eller andet tidspunkt, må vi jo håbe, går op for ham, at det her, det går ikke. Hvis vi prøver at gå efter evnen, jamen så er det jo i realiteten at gå efter hans midler. Det kan være hans militære enheder, men endnu bedre efter den kommandostruktur, som styrer de militære enheder. Det er sådan, at hvis Gaddafi han har 7.000 kampvogne, så er det rigtig, rigtig svært at få dem alle sammen sat ud af spillet sådan relativt hurtigt. Men hvis han kun har 4 eller 5 kommandocentraler, hvor han styrer den, så kan vi sætte dem ud, og så vil de her kampvogne i god arabisk stil køre rundt imellem hinanden og ikke vide, hvem der gør hvad. Og dermed så er deres evne til at levere effekt, den er så i realiteten blevet formindsket. Hvorfor bruger vi så fly til det her? Ja, det ligger sådan lidt i det, jeg sagde indledningsvis, nemlig udnyttelsen af den 3. dimension. Og i det her tilfælde, så kan man sige angreb fra luften, fra vores modstandere, i det her tilfælde Gaddafi, som ligesom var det, der fik hele den her no-fly-zone op at stå, den kan jo sådan set kun løses ved, at man indsætter andre fly eller andre midler. Vi er så nødt til også at erkende, at laver man en no-fly-zone, så laver man faktisk et væbnet angreb på en nation. Vi forhindrer ham i at bevæge sig frit i sit eget luftrum. Vi er nødt til at tage hans magtmidler ud, det vil sige hans jord-til-luft-missiler, hans kommandocentraler, hans radarer, så vi kan bevæge os frit i rummet. Og de facto så er der ikke noget, der hedder nu laver vi en no-fly-zone, fordi det er simpelthen så humant, fordi vi forhindrer ham bare i at flyve. Faktum er, som Bill Gates også sagde det indledningsvis, at lave en no-fly-zone over en nation, det er de facto at angribe den pågældende nation. Uanset om vi kan lide det eller ej. Og hvis vi kigger på Libyen igen, så er no-fly-zonen og beskytte civile befolkningen bliver flettet sammen i den her, vi kalder det, operation, hvor man faktisk tager begge dele ind under samme hat. Vores angreb i Libyen er i realiteten designet efter
og fratager ham hans muligheder for at lave overgreb på civilbefolkningen, og samtidig med, at vi gør det, håndhæver vi no-fly-zonen. Og man kan sige, at vores evne til at flyve rundt og gøre det, vi har lyst til, er betinget af, at han ikke kan gøre noget for at forhindre os i det. Hvis vi prøver at sætte det om til Danmark, så er no-fly-zone det, at vi siger, okay, vi laver udgangsforbud i Aarhus fra kl. 22, vi spærrer Storebæltsbroen, og vi lukker Facebook ned. Det er jo dybest set det, man gør i overført betydning, når man laver en no-fly-zone hen over et land. Og specielt det med Facebook, det har jeg hørt fra andre steder, det er en stor katastrofe. Som sagt, der er ingen grund til at trampe mere rundt i det. Men de midler, vi skal bruge til det, det er selvfølgelig fly. I Libyen har man også brugt missiler til at sætte hans luftforsvarssystemer ud af spillet. Meget tidligt i konflikten blev der fyret omkring 120 missiler af ude fra flådeenheder ude i Middelhavet, som satte hele hans strategiske luftforsvar ud af spillet. Vi skal bruge kontrol og varsling. Vi skal vide, hvad der foregår i området, som vi opererer i. Vi skal sikre os, at vi ved, hvis han flyver og bruger luftrummet. Vi skal have kommandofunktioner, så vi kan styre os selv. Og så skal vi selvfølgelig, ikke mindst, have en logistik, der sørger for, at vi både får våben og brændstof og alt det der op at køre. Og specielt på logistikken, så rummer den ganske store udfordringer. Så hvis vi lige konkluderer omkring Libyen-operationen, som, skal vi sige, et skoleeksempel på en måde at bruge militær magt på, jamen så kan man sige, strategien var, at vi går indirekte efter hans evne, vi går direkte efter, eller hans vilje, indirekte mod hans vilje, vi går direkte efter hans evne, vi vil have fuld kontrol over hans luftrum, og så går vi simpelthen ind og trækker tænderne ud på ham, lige så stille og roligt. Og jeg må bare konstatere, at det har i hvert fald givet oprørerne de muligheder, de skulle have for at kunne løse problemet. For det har vi ikke løst fra luften. Problemet i Libyen bliver løst af oprørerne nede på landjorden. Og hvis vi kigger på den danske indsats, bare lige for at prale lidt, som forsvarschefen siger, bevæger os ind i selvfedmens sæbensmodde sliske, så har vi fløjet 554 missioner, hvor de 552 har været offensive missioner mod mål i Libyen, og vi har anvendt 885 bomber. Hvis der var nogen af jer, der den 20. marts havde sagt til mig, at det der blev resultatet, så var I blevet spærret inde på den lukkede afdeling. Det der var der ingen, der så komme. Og det er vel dybest set også the lessons learned fra Libyen, fra Afghanistan, fra Irak, fra 9/11, og hvis vi kigger tilbage. Det der med at tro, at nu ved vi, hvordan den næste konflikt den ser ud, det er simpelthen løgn. Der er ingen, der kan forudse, hvad den næste konflikt bliver. Og nu er coin, som Henrik nævnte, op i tiden. Nu er alting, det skal laves op i coin og nation building. Og så kommer sådan en som Libyen, der har ikke meget coin i Libyen, vil jeg gerne sige, som ingen havde set komme. Og jeg vil gerne sige, helt personligt, der er jeg i hvert fald holdt op med at gætte på, hvad det næste bliver. Bliver det flere pirater i Somalia? Bliver det Nordkorea, der rasler med sablen? Bliver det Kina, Taiwan? Jeg skætter lige så godt som mit. Næste forskel på jer og mig, det er, at det er mine soldater, og i sidste ende mig selv, der skal ud det sted, hvor det ikke er så rart at være. Men det er vi jo også trænet og ansat til. Hvis vi kigger lidt bredere på Mellemøsten, så er der jo mange, der siger, hvorfor gør I ikke det samme i Syrien? Han slår jo også sin egen befolkning ihjel. Og som jeg siger hver gang, det er ikke mig, I skal spørge. Jeg er redskabet. Jeg udfører den vilje, som det danske Folketing bestemmer, jeg skal føre. Men forskellen, hvis vi kigger på et lidt øvre niveau, det er, for Libyen lå der et FN-mandat, som var ganske klart. Der ligger intet på Syrien. Og jeg tror heller ikke, det kommer. Og der ligger den store forskel på Libyen og Syrien, selvom man kan sige, at udefra så er billedet næsten det samme. Det ene sted griber vi bare ind, det gør vi ikke det andet sted. Så der er lidt at tænke over.
og lidt omkring øl og pølse set fra en simple soldier's mind. Så jeg håber, I har fået lidt ud af denne korte gennemgang af det militære grundlag. Tak skal I have. Det er et spørgsmål til generalen. Har flyvevåbnet kapacitet til at blive sat ind i et af de andre mellemøstlige lande, hvis der skulle være lavet en flyveforbudszone via et FN-mandat der? Eller er de strukket tynde nok ved at være indsat i Libyen? Alting drejer sig om timing, kan man vist roligt sige. Er vi færdige i Libyen, så er vi sådan set klar igen. Er vi ikke færdige i Libyen, så er det ærlige svar nok, det bliver ikke nemt. Det bliver faktisk ret voldsomt svært. Hej, jeg hedder Allan, og det er også mest henvendt til generalmajoren. Og det ligger lidt i samme linje som det forrige spørgsmål, og det handler lidt om det her med military feasibility, kunne man sige, altså muligheden for en succesfuld militær intervention. Og det kan jo godt virke som om, at det er faktisk det eneste kriterie, der ligesom er vigtigt for, om man vælger at intervenere eller ej. Altså, hvis der ikke er mulighed for, at man har succes, jamen, så gør man det ikke, hvorimod det selvfølgelig ikke er en tilstrækkelig betingelse til, at man intervenerer. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at høre, om du kunne ligesom fortælle lidt om hvor vigtigt eller det kriterie egentlig er, når man står over for valget, om man skal intervenere eller ej. Tak. Det er jo et ufatteligt godt spørgsmål. Fordi jeg vil våge den påstand, at når du engagerer dig i en konflikt, så er der ingen garanti for, at det du tror, du vil opnå, er så de facto det, du opnår i den sidste ende med din militære intervention. Det man gør, det er jo, at man laver de her afvejninger, der siger, er der en sandsynlighed for, med det vi sætter ind, at vi kan løse den militære opgave, som ligger i en overskuelig fremtid, forstået på den måde, tage vores engagement i Helmand, er der en chance for, at vi i vores ansvarsområde det danske ansvarsområde kan løse den militære opgave. Og det dimensionerer du så styrkebidraget efter, og med en lille smule held og lidt håndkraft, så er det formentlig også det styrkeloft, som bliver vedtaget i Folketinget. Men der er ingen garantier for noget. Det er der heller ikke, selvom du sætter kampfly ind. Fordi situationen er jo labil. Og i realiteten, så kan du komme ud for noget, som ingen havde forudset. Og som i realiteten kan betyde, at du er nødt til at omkalfatre hele styrkebidraget. Tag igen Afghanistan. Alle disse vejsidebomber, som koster os ganske store tab, og gør det stadigvæk. Jamen hele sammensætningen og hele vores måde at operere på er blevet fuldstændig ændret, mens vi har været i Helmand for at mitigere den risiko, der er med vejsidebomberne. Så der er ingen garantier her, men der er ingen tvivl om, at indledende i konflikten, der dimensionerer man den militære indsats, så man har i hvert fald en god mavefornemmelse af, at det her det er en opgave, vi kan løse, og komme ud på den anden side med en løst opgave. Historien er fuld af eksempler på, hvor det er gået fuldstændig galt. Vietnam er et rigtig, rigtig godt eksempel, for eksempel. Jo, nu gør vi. Jeg vil godt lige argumentere for, at spørgsmålet omkring militær feasibility, at det også er et vigtigt civilt spørgsmål. Fordi jeg tror, det er ekstremt vigtigt, at man æbnet magt altid har folk, altid har en civil diskussion også om, hvad der kan lade sig gøre. Og derfor er det vigtigt, at der er nogle civile, som har forstand på, hvad man kan med militære instrumenter, og hvilke lande der kan hvad, og i hvilke kombinationer og sådan noget, så der er en civil forståelse af, hvad det er, der skal til. Blandt andet fordi gode soldater som generalen, når ordrene er blevet givet op fra af den parlamentariske styringskæde, og den løber ned, så skal man sige javel, og så udfører man sin ordre. Men derfor stiller man så heller ikke, det går, at man gør det, man kan ikke gøre det offentligt i hvert fald, alle de vigtige spørgsmål, som er faktor 10-spørgsmålet, altid. Kan vi gøre 10 gange så meget, altså burde vi have 10 gange så mange folk, 10 gange så mange mennesker, 10 gange så mange bomber, 10 gange så mange pigeskoler, for at opnå den løsning, vi gerne vil have i Afghanistan. Og det er faktor 10-spørgsmål, altså som regel kun civile, der kan stille. Og det kan man kun, hvis man har nogenlunde indblik i, hvordan det der militære instrument fungerer. Derfor hvis jeg lige kort øjeblik må gøre reklame for vores sommerskole i dansk forsvarspolitik og strategiske studier på
jeg anbefaler jer at tage den til 10 ECTS-point i år. Fordi det er utrolig vigtigt, at der er folk på statskundskab, som forstår krig, og som befatter sig med strategiske forhold. Det er altså ikke kun et militær feasibility, det skal også helst være noget, som I har indsigt i. Man kan sige, at det sidste årti her har været meget præget af især Bush-doktrinen osv., USA's engagement, men der er jo indtræffet nogle begivenheder herinde for de sidste år, som ligesom har ændret vilkårene, især for Amerika. Og derfor er mit spørgsmål egentlig til dig, Henrik. Ja. Det går rigtig godt. Ja, så det kan I gøre sådan i tandem, så nej, men spørgsmålet går på, kan vi regne med, at USA vil være villig til at stille den store leviathan af slagkraft til rådighed i fremtidige operationer i samme omfang, som de har gjort, ja, for den sags skyld, lige siden 2. verdenskrig i fremtiden? Altså Libyen-operationen peger jo unægteligt i nogle nye retninger, men altså, kan vi regne med Amerika i fremtiden? Det korte svar er nej, og opfølgningsspørgsmålet, kan vi så gøre noget ved det? Nej. Altså lige præcis Libyen er et glimrende eksempel på, at der var måske nok nogle, altså de europæiske lande har måske nok nogle missiler til sammen, som de kunne have sendt ind over Libyen, men der var simpelthen, altså i rigtigt militært isenkram, var der simpelthen for mange ting, de ikke havde af enablers, altså til lufttankning og targeting-systemer og forskellige former for, altså alle de fly, der flyver rundt med tallerkener og AWACS-fly og den slags ting til overvågning. Og mandskab til at lave faktisk targeting, altså på baggrund af billeder, sidde og kigge på, pege på, hvad det var, identificere mål og sådan noget. Alle de ting var det kun amerikanerne, der kunne levere den her sammenhæng. Og endnu et godt eksempel på, at det betaler sig at vide noget om militære forhold, fordi ikke have en idé om, at Europa kan go it alone på den her måde, når man ser på den sørgelige tilstand, som de europæiske forsvar er i, sammenlignet med amerikanerne. Så nej, vi kan ikke være sikre på, at de kommer, og vi kan ikke rigtig gøre noget ved det, hvis ikke de er der til at ville gøre et eller andet. Det vil sige en rent europæisk, en EU-intervention, humanitær intervention et eller andet sted, vil stort set ikke kunne finde sted, hvis den har et omfang, som minder om det libyske. Eller så vil den ikke kunne finde sted. Det vi laver i dag, havde ikke kunne lade sig gøre uden amerikanerne. Som Henrik ganske rigtig inde på, det kan godt være, at amerikanerne ikke flyver direkte offensive missioner, som en del af de 8 nationer, der er tilbage, der gør det. Men alt, hvad der hedder lufttankning, alt, hvad der hedder rekognoscering, overvågning i libyske område, alt, hvad der hedder targeting, altså finde de rigtige mål og angribe, er dybest set drevet af amerikanerne. Bare lige for at sætte tingene lidt i relief. Der starter og lander 30 lufttankfly hvert eneste døgn for at holde den her operation kørende. 30 styks. Og der er ikke andre end amerikanerne, der kan det her. Så selvom man kan sige, at amerikanerne doktrineret, i hvert fald sådan mediemæssigt, har sagt, vi deltager ikke sådan i operationen efter NATO har overtaget den, så må jeg bare sige, at alle de der enablers, der ligger bagved, de er amerikanske. Så vil jeg gerne lige stille det opfølgende spørgsmål til, hvis ikke vi kan regne med USA, hvad i alverden gør vi så? Så tilpasser vi vores ambitionsniveau efter de midler, vi har. Altså, som nu burde den være til sådan. Sorry. Jamen, så må vi tilpasse vores ambitionsniveau til de midler, vi har. Som vi allerede har diskuteret, og som vi har diskuteret løbende siden forsommeren, så ser der ud som om, at der er forskel på casen Libyen og på casen Syrien. Så det der princip om R2P og sådan noget, jamen, der er jo alle mulige praktiske forhold, som står i vejen for, at det bliver gennemført. Det er der også en del gode ting at sige om. Man skal ikke bare intervenere til højre og til venstre, men helt grundlæggende så handler strategi jo om at forene mål og midler, som generalen forklarede. Og hvis man ikke har ret mange midler, så må man dimensionere sine mål efter det. Jeg synes også, det er ret bemærkelsesværdigt faktisk, hvis du kigger på den britiske og specielt den franske ageren omkring Libyen. Det første angreb, der blev lavet syd for Benghazi, var franske fly, der fløj hjemmefra. Derefter så fulgte briterne tæt efter. Og der er ingen tvivl om, at de franske stormagtsdrømme
har fået en revitalisering i forbindelse med Libyen. Men det er without the means, fordi Frankrig kan heller ikke. Det må vi bare se i øjnene, og det tror jeg også er gået op for i hvert fald den franske militære del. De ved godt, hvem de er i lommen på, og det er ikke på britterne, vil jeg så sige. Hallo? Godt. Det var til den civile Henrik mest. Ja. Kan du sige noget om de militærteoretiske og strategiske årsager, der lå til udskiftningen af McChrystal med Petraeus sidste sommer, og hvordan det så er gået efter den udskiftning? Ja, det er to lidt forskellige spørgsmål, ikke? Fordi det ene hører til over i den teoretiske kasse, nemlig spørgsmål omkring civil-militære relationer. Altså, McChrystal røg jo, fordi han ikke kunne holde sin kæft, altså, og ikke forstod, at kommandovejen var den vej, han skulle følge. Og så kan man ikke som politisk chef have en militært underordnet, som ikke ser ud som om, at han vil følge ordrene. Da Petraeus kom tilbage, og det er så spørgsmålet om, hvordan det så er gået, der er det mit indtryk, at han han har været mindre omvendt til COIN-doktrinen og lidt mere til counterterrorism. Blandt andet jævnfør mål- og middeldiskussionen, fordi han ikke har folk nok til rigtig at fokusere sine styrker fuldstændigt. Og som vi har set de sidste par dage med de der angreb i Kabul, så kan man ikke ligesom påstå, at talibanerne er nogle oprør, som er in their last, a rebellion in its last throes, tror jeg, Dick Cheney kaldte oprørerne i Irak, før det gik helt galt i 2005 eller sådan noget. Så jeg tror, det kursskifte, som man har set som man har set med Petraeus tilbage i Afghanistan, har også været udtryk for, hvad han har haft af midler, men det skal også ses i kontekst med den debat, der var omkring strategien, den amerikansk ledede strategi i Det Hvide Hus, hvor vicepræsidenten Joe Biden stod relativt klart for sådan et lesser footprint og lidt mere counterterrorism, altså man gik mere specifikt efter dels oprørsledere, og så fokuserede så meget som muligt på Al-Qaida og den del af modstanden. Var det klart nok svar? Eller et uklart nok svar? Eller? Ja. Det er også et spørgsmål til akademiker Henrik. I dit kontinuum der, hvor vi har en hård militær organisation ude til højre, og så noget civil halløj ude til venstre, der snakker du om, at de er meget begrænset af deres organisationskultur og ligesom formål og værdier. Altså, det er svært for den militære organisation at lave alt det der, rende rundt og bygge brønden og sådan noget. Men der er ikke nogen andre, der vil gøre det, fordi det bliver skudt på samtidig. Hvad er din holdning til, om man kan opbygge en tredje organisation, som der måske har været lidt snak om? Du forstår nok, hvad jeg mener. Jamen altså, det klassiske udtryk for den der idé på den helt konkrete måde var Barcelona-rapporten fra Mary Kaldor, som hun var en af hovedforfatterne på tilbage i 2004-5 stykker, hvor hun foreslog, at man skulle lave deciderede sådan humanitære brigader, som altså var sådan en slags mellemting. Og den amerikanske strategiske tænker Tom Barnett har også talt for, at man skulle vende tilbage til den gamle opdeling, der var i det amerikanske forsvar, som vi også kendte herhjemme fra før 2. verdenskrig, nemlig delte op i det amerikanske forsvar op i på den ene side en army, altså krigsministeriet, som skulle bestå af 18-year-old, unmarried, pissed off single guys. Og så et Department of Navy, men altså som han så kaldte Department for System Administration, som så ville bestå af alle de infrastrukturbeskyttende ting, som flåden gør, og så af et marinekorps, som måske også ville høre, altså i hvert fald så skulle marinekorps måske også være med over i army, men så består af nogle militære enheder, som var nogle lidt ældre fyre, som var i stand til at lave både
krigsoperationer på jorden, altså infanteriopgaver, men samtidig også var mere modne, var gifte, måske var i 40'erne og havde et menneskeligt overblik til også at lave de civil affairs funktioner, som skulle være. Så der har været tanker om de der ting. Pointen er bare grundlæggende, at vi er lige nu i en finanskrise, som betyder, at der skal skæres ned alle mulige steder. Forsvaret skal spare mindst 10, måske 15%. Det kommer næste sommer. Så der skal grundlæggende laves nyt forlig. Tyskerne er i gang med en stor strukturreform, hvor der kommer resultater her i oktober. Og det jeg kan forstå på dem, det er, at det de gør, når de skærer ned, det vil sige, så vender de tilbage til kerneopgaverne. Og det var det, jeg sagde. Kerneopgaverne, det er at lave krig på den gammeldags måde og lave territorialt forsvar. Så tyskerne har ikke brugt lejligheden til, som jeg håber, vi vil gøre i Danmark, til at fokusere vores evne til at gøre, både kunne lave, altså have en ressource, en værktøjskasse af de gamle solide ting, men også have videreudvikle evnen til at lave krigen i kontekst. Problemet er lidt, at vi står altså i en situation, hvor det ikke er den vej, pilen peger, fordi når krybben er tom, så bides hestene, og så ender man med, at alle folk spiller på det, som de er sikrest ved. Hvis jeg lige må kommentere lidt på det der, fordi der ligger i Henriks udsagn sådan en underliggende dagsorden af de militærfolk, de kan simpelthen ikke sætte sig ind i og skal lave civile genopbygning. Det er faktisk det eneste sted, hvor jeg ikke er helt 100% enig med Henrik. Fordi faktum er jo, at de gør det. Altså det er jo ligesom humlebien, den flyver, men hvis du regner aerodynamikken ud på den, så kan den ikke flyve. Men den flyver sådan set alligevel. Og jeg er fuldstændig enig derhen, at mindsetet ved de militære styrker og hele uddannelsen, det går jo på de klassiske militære dyder. Og vi er måske ikke verdens bedste til at lave byråd og civil administration og alt sådan noget der. Men faktum er jo, at hvis jeg kigger over på den civile side, så sidder de stadigvæk omkring frokostbordet og drikker brændvin, for der er faktisk ikke rigtig nogen. Hvis vi kigger på det danske udenrigsministerium, ser hvad har de egentlig til rådighed til at lave en civil genopbygning. Altså, så er vi måske nede på 10-12 mand, og så har de i øvrigt, for at sætte tingene sådan lidt i perspektiv, en række reserveofficerer, altså folk, der er civile, men som har en reserveofficersuddannelse, som så de også trækker ind til at løse nogle af de her opgaver. Så man kan sige, opgaven falder der, hvor den bliver løst, og i det her tilfælde, så faldt den sådan set i en militær organisation, for der var ikke andre. Og det er jo ikke, fordi vi har noget imod det, vi er bare ikke særlig gode til det. Jeg er helt sikker på, at der i det her, vi kunne tage hele flokken her, så kunne vi, jeg skal nok finde et par overholds til jer, så kan vi sende jer derud, så vi kunne gøre det meget bedre. En lille konstabel Dillerdaller, som kommer med i bedste fald en gymnasial uddannelse, som har hørt noget om, at der vist nok er et byråd, eller hedder det sogneråd, der hvor han kommer hen. Men det er altså ham, der er der, sammen med nogle officerer, som er per definition ensporet, og som kun tænker på at slå ihjel af militære operationer. Nu trækker jeg den meget skarpt op, ikke sandt? Men vi gør det jo. Og de gør det faktisk udmærket. Vi har noget, der hedder CIMIC. CIMIC er civil-militær samarbejde, men det er målrettet mod at understøtte den militære operation i modsætning til nationsopbygning, som er nationsopbygning. CIMIC, det er at gå ud, i stedet for at slå landsbyboerne ihjel, så laver man en brønd til dem, så de bliver der venligt stemt. Så understøtter du derved, så winning hearts and minds, som man siger, så understøtter du faktisk din militære operation ved at lave den her brønd. Det kan selv vi finde ud af. Også lave en bro, eller bygge en skole, eller hvad det nu er. De her meget, meget simple ting, det kører allerede i regi af det militære. Der, hvor det bliver svært, det er, når man skal fortælle en guvernør, hvordan han skal administrere sin provins. Hvordan gør du lige det? Skatter og afgifter. Så, vi skulle jo helst ikke eksportere det danske system, i hvert fald ikke vedrørende skatter og afgifter, ud til Afghanistan. For det har talibanerne ligesom patent på. Men det bliver gjort på bedste beskub. Men vi er langt fra noget, der sådan rigtig giver bang for the buck. Og det har vi i hvert fald ikke i forsvaret ressourcer til lige nu. Jo, det egentlig ligger sig op til samme spørgsmål. Hvis udviklingen ser ud til, at de civile ikke kommer til at være aktører på noget tidspunkt, fordi de hele tiden bliver skudt på, kan en løsning så være, at man bare skal omstrukturere den militære uddannelse,
Så for eksempel officererne, de bliver uddannet til også at få noget mere civil-minded ledelse, til at de kan vejlede ambassadører eller guvernører. Og den menige soldat egentlig også bliver uddannet til at bygge en brønd og sige hej til en gammel bedstemor, i stedet for bare at skyde hende. Jeg tror ikke, de skyder gamle bedstemor. Men der er helt klart et uddannelsesaspekt i det her. Og det bliver faktisk også adresseret, hvis du ser på officersuddannelserne i dag, så er de strikket væsentligt anderledes sammen, end de var for bare 10 år siden. For netop at få lidt bredere aspekter ind i uddannelsen. Men officerer er ikke kandpolitter, de bliver det heller aldrig. Jo, nogen gør, men så er det fordi, at de læser ved siden af. Og det skal vi heller ikke være. Fordi det er sådan set ikke, altså vi er voldsmonopolets udøver, kan man sige. Og der er grænser for, skal man sige, hvor bredt du kan favne, og så stadigvæk være god til det hele. Vi har jo i forsvaret den her filosofi med, at hvis du kan det værste, så kan du også det, der ikke er så slemt. Forstå på den måde, hvis du kan slås i en rigtig krig og blive skudt på, og alt hvad der følger med, så kan du også godt klare en peacekeeping operation og blive sendt ud. Det kræver lidt mental omstilling, det har vi sådan rimelig styr på. Men derfra så til at gå hen og sige, at nu skal du gå på de bonede gulve i ministerierne i Kabul, der er lang vej. I forhold til at bygge brøndene og trække ledningerne, det kan vi godt. Jeg tror, at problemet sådan set på nogle måder løser sig selv. Altså på trods af den store glæde ved interventionen i Libyen og en stor villighed til at komme afsted, så tror jeg, at man efter Irak og efter Afghanistan har en rimelig stor grad af intervention blues i verdenssamfundet. Jeg kan ikke forestille mig noget land, og slet ikke USA, som har lyst til at løbe ind i den samme form for øretæve, man har fået de sidste 10 år. Så derfor tror jeg ikke, der kommer operationer af den her størrelse, hvor vi får behov for den der civil kapacitet. Det betyder ikke, at vi ikke skal tænke over den og planlægge, have evnen til at planlægge og udføre det herhjemme. Vi er meget langt bagefter fra at kunne de der ting, men der kommer ikke et behov for den i meget stort omfang. Det tror jeg simpelthen ikke på. Men til gengæld, og der er jeg meget enig med Henrik, så er det en uddannelsesmæssig ting, fordi mange af de opgaver, tror jeg, som forsvaret vil komme til at lave fremover, de får karakter af, at det ikke er os, der skal intervenere, men vi skal hellere konfliktforebygge ved at opbygge lokale og regionale sikkerhedskapacitet rundt omkring, blandt andet i Afrika, sådan at de selv har styrker til at lave fredsbevarende opgaver, måske endda fredsskabende opgaver. Og den der evne til at lave systemeksport inden for sikkerhedssektoren, det bliver fuldstændig afgørende. Og i det omfang, at forsvaret i Danmark stadigvæk opererer under devisen eller efter devisen, use it or lose it, altså man kun må få lov til at eksistere, hvis man kommer ud i internationale operationer, så vil kapacitetsopbygningen blive det helt store mantra, og meget større, end vi har set det hidtil. Jeg tror grundlæggende, at hæren, som opererer efter sådan en kampgruppemodel, hvor man hele tiden producerer folk til at sende til Afghanistan, så man hele tiden kan have 750 mand ude, plus, at den model den er død. Og derfor vil hæren, når den opdager det, blive meget gladere for kapacitetsudvikling, end den er lige nu, fordi den så vil finde et raison d'être i at hjælpe med at uddanne og styrke sikkerhedssektorer, det vil sige både militære, eller primært militære styrker i forskellige dele i den syddimension, som vi så på kortet med alle de røde pletter.